Har du glemt hendes fødselsdag? Kommer straks. Højs hus. Hele næste uge. Familien i første række. I de helt nye afsnit af Casagrande-familien. De har hinandens ryg. På mere end én måde. Mærk kærligheden. I helt nye afsnit af Casagrande-familien. Mandag til fredag kl. 4:15. Kun på Nickelodeon. Nu kommer der reklamer. Ikke til at stoppe. Den er nemlig fuld af alle de bedste afsnit, spil og klip. Måske får vi brug for en større app. Se Højs Hus og meget mere på Nickelodeon Play-appen. Velkommen til din helt egen ø, hvor du kan gøre lige hvad du vil. Udform din ø og opbyg et samfund, hvor nye venner kommer til. Skab din egen stil og opdag noget nyt hver dag i Animal Crossing New Horizons. Kun til Nintendo Switch. For endnu mere sjovt indhold, download Nickelodeon Play App'en. Download Nickelodeon Play App'en. Det var reklamerne.